Hej så folkens, og velkommen til den her video på Herz FM YouTube-kanalen. I dag der skal vi kigge på 10 danske talenter. Nogle kender I, nogle kender I ikke, nogle har I måske engang hørt om, who knows. Det jeg vil, det er egentlig, at jeg vil vise jer 10 spillere, man kan hente, hvis man er en dansk klub, som gerne vil spille med danskere, eller man er en klub i udlandet, som også gerne vil satse på danske talenter. Skal vi ikke bare komme i gang og kigge på de her 10 spillere, som kunne blive klasse for din klub? Første mand på dagsordenen hedder Oscar Fraglo. Oscar Fraglo, han blev solgt til Gladbach, lige da han fyldte 18 år for FC Midtjylland. Han er en offensiv midtbanespiller, som også kan spille 8'er, og som har en kæmpe fremtid for sig i Gladbach. Har været på bænken et par gange, og snus til Bundesliga-holdet, og generelt en spiller, som de spår en kæmpe stor fremtid nede i Gladbach. Han kan erhverves for et sted mellem 9 og 27 millioner, hvis du køber ham i første sæson. Der skal du være en stor klub, Midtjylland, Brøndby, FCK, de der størrelser for at hente ham hjem. Men helt sikkert en spiller, der er værd at satse på. Han kan blive rigtig, rigtig god, Oscar Fraglo, og helt sikkert en spiller, der er værd at satse på. Næste spiller er ingen ringer end Jonathan Asp Jensen. Han spiller i Bayern München og blev solgt til Bayern München fra FC Midtjylland som 16-årig allerede. Jonathan er et kæmpe stort talent. Han kan både spille 6 og 8 og 10, og han er et kæmpe midtbanetalent. Også en spiller, de spår en kæmpe stor fremtid i det tyske. Jonathan, han koster rigtig mange penge, hvis du skal hente ham, og derfor kan han godt være svær at hente. Men hvis du har pengene, så tager for ham hentet. Han er et monstertalent, og han udvikler sig rigtig meget, og helt sikkert en spiller, der er værd at bruge sin tid på, hvis man spiller med en klub, der har kapaciteten til at hente ham. Endnu en spiller, der er kommet fra Midtjylland af, og som er blevet solgt til Bundesligaen i nogle alder. Godt for ham, godt for dansk fodbold, hvis de her talenter udvikler sig. Lad os håbe på, at Jonathan Asp bliver til noget. Det kunne være super fedt. Næste mand på listen, han hedder Tobias Jensen. Han er kommet fra OBA. Han er også kun 16 år. Tobias, han er kantspiller, har en god fart i en ung alder, og en spiller, som generelt er rigtig, rigtig spændende, og som man bør kigge på, hvis man er en dansk klub, som arbejder jo i unge danske spillere. Jonathan, han blev solgt fra OB til Club NXT, som er Brygges ungdomsafdeling, og som de fleste ved, så har Brygge en glimrende ungdomsafdeling. Så chancen for, at Tobias han bliver god, den er der. Helt sikkert en spiller, der er værd at satse på, hvis man igen har de økonomiske råderum til at hente ham. Og så dyr er han ikke. De kræver et sted mellem 3,5 og 10 millioner for ham. Så det er noget, der ligner 6-7 millioner kroner. Så har du Tobias i din klub. Et ret stort talent for Odense af. Næste mand på dagsordenen, han hedder August Priske. Det er ingen ringer end Brian Priskes søn, som til daglig gør sig i PSV Eindhoven. Han er på udleje for FC Midtjylland af. August, han er en meget spændende ung fyr, som er ret stor. Altså en rigtig dygtig afslutter. Igen, en spiller, der er udviklet i FC Midtjylland under ledelse af fars kyndige hænder i Herning. Han er som sagt udlejet til PSV, som har en købsoption på ham. Så man kan være uheldig, at han tager til PSV. Men gør han ikke det, en spiller, man helt sikkert bør hente. Han kan godt være anderledes, når man loader. Specielt med farten, den kan godt være anderledes. Alt efter, hvad for et sport, du får på ham, så kan det altså være anderledes, end han er her. Men helt sikkert også en spiller, som er værd at hente, hvis man synes, det kunne være spændende at prøve at udvikle en ung dansk angriber. Tobias Bæk, dansker i Ingolstadt fra Viborg af. Rigtig, rigtig god spiller, hvor vi også så prøver på talentet, da han var i Danmark, både i første division og i Superligaen. Tobias er 20 år, og derfor det er jeg stadigvæk gerne vil kalde talent. Der er masser af potentiale i ham. Han er allerede rigtig, rigtig god og en dyr spiller og en kæmpe profil i Ingolstadt, hvis man skal gå ud fra informationerne i FM. Jeg har ikke set Tobias spille i virkeligheden i Ingolstadt. Jeg kan forestille mig, at det er en spiller, som de vægter meget højt med den løn og den status, han har i truppen. Helt sikkert en spiller, man skal tage hen, hvis man har råd til det. Måske prøve at se, om man ikke kan udvikle ham til at blive en profil på sigt, Tobias Bæk. Tucci Chukwuani er en spiller, der er udviklet i Nordsjællands ungdomssystem. Tucci, han er en ung, offensiv midtbanespiller, der kan også spille 6'er. Men jeg har nok brugt ham som 8'er eller som 10'er. Rigtig, rigtig god teknisk, rigtig god fysik. Desværre var han på vej til Italien i sommer, eller var det sidste sommer, hvor han desværre dumper et lægetjek og kommer ikke til Italien. Så han rendte rundt længe uden en kontrakt, og det ender så med, at Lyngby signer ham, hvilket har været en rigtig god signing, fordi Tucci, han er en meget, meget spændende spiller. Ham kan du også godt friste fri af Lyngbys halvdøde hænder og forhåbentlig udvikle til en stor profil for dig. Han er rigtig, rigtig dygtig teknisk, bare god mentalt. Fysisk er han heller ikke helt UF'ens. Og til prisen er Tucci Chukwuani et klassekøb. Kæmpe anbefaling herfra. Super spiller, man får der. Igen, også med dansk pas. Næste mand, det er Filip Jørgensen, som til daglig gør sig Villarreal, og faktisk har spillet en del for Villarreal den her sæson her. Han er en relativt høj keeper, en god fyr, som er ved at bide sig fast i Villarreals startopstilling. Filip har danske rødder og svenske rødder, men han føler sig dansk og har derfor sagt, at han vil spille for Danmark, hvilket kan blive rigtig spændende for os med keepersituationen i mente nu, hvor vores kære Kasper Schmeichel, han er på vej ned af karrieren. Han er dyr for en dansk klub, kan koste 10-12 millioner kroner, men det er han 110% værd, også unge Filip her. Han bliver en rigtig, rigtig god keeper på sigt, og helt sikkert en fyr, man bør satse på, hvis man igen vil have en dansk spiller ind, og keeperposten er altid smart at have en dansker på, fordi så slipper du for at have de pladser på, så kan du åbne en udenlands plads på en af de andre positioner rundt på banen. Kæmpe anbefaling på Filip Jørgensen herfra, en super keeper, som udvikler sig til at blive rigtig, rigtig god. Allerede er det nu. Men han bliver voldsom på et tidspunkt. Næste mand er Christian Østergaard. Måske ikke det største talent på den her liste her. Men Christian, han er en centerforsvar, der spiller i Wolfsburg. Han er kommet dertil fra Randers af. Ikke en fyr, som man lige tænker, wow, sig nogle stats. Men der er altså noget potentiale i ham her. Han har nogle stats i editoren. Han har nogle stats i spillet, der gør, at han godt kan blive god ham her. Så hold øje med ham.
eventuelt scout ham og se, om han er noget for jer. Måske til en mindre Superliga-klub, der gerne vil udvikle ham, kunne han godt være en mulighed. Christian Østergaard, som så dagligt gør sig i Wolfsburgs ungdomsafdeling. Han er spændende, og en fyr, som godt vil kunne udvikle sig og blive en profil på sigt. Men det kræver noget spilletid, og det kræver noget træning, og det kræver, at man gider lægge energien i ham, og forhåbentlig kan udvikle ham her til en profil på et tidspunkt. Så kommer vi til en af mine personlige favoritter i det her FM her. Det er en mand, jeg elsker at hente. Han spiller i Arsenal til daglig, Mika Birif, og dog har aldrig spillet dansk fodbold og udviklet Fulham. Han har dansk, og han har engelsk, og han har ikke svensk pas. Det er ikke ham her, det er en anden en. Det er lige meget. Mika, han bliver ikke god nok til at spille for England. Så hvis du køber ham, så bliver han på et tidspunkt god nok til at spille for Danmark. 100% en klassespiller. I skal ikke tage af prisen her, fordi han bliver billigere, som tiden den går. Jeg har hentet ham til Sønderjysk, og jeg henter ham til Midtjylland, jeg henter ham til alle mulige klubber. Mika Birif, han bliver en klasseangriber, og en klasseafslutter, og en fyr, der udvikler sig voldsom meget i FM. 100% en, man skal holde øje med, hvis man igen gerne vil have en dansk koloni. Han er voldsom god, og bliver også solgt for rigtig mange penge, hvis man udvikler ham rigtigt og gør det ordentligt. Sidste mand på dagsordenen er vel ikke overraskende for nogen. Det er et nordsjællandsk talent endnu en gang. Han hedder Peter Kaiser, han er 17 år gammel, og han gør sig til dagligt i Farum på deres ungdomsafdeling i FC Nordsjælland. Peter, han er en defensiv midtbanespiller, en boldvindende midtbanespiller, og faktisk en spiller, som både kan spille sekser, centerback og højreback. Han kan det hele ham her, og klart en spiller, som man skal hente og give spilletid prompte. Han udvikler sig rigtig fint, han har rigtig gode stats som 17-årig, og 100% en spiller, der kan blive en kæmpe stor profil for de fleste Superliga-klubber. Der er ikke så mange, der kender ham, fordi at han er sådan lidt et talent, der er gået under radaren. Men 100% værd at holde øje med, hvis man igen vil have de her danske talenter. Og igen, derfor jeg lavede den her liste her, netop for ligesom at belyse nogle de her danske talenter, vi har rendet rundt, som altså godt kan udvikle sig og blive nogle gode spillere, og forhåbentlig nogen, som I kan bruge jeres FM saves til at bringe Danmark frem på ranglisterne, som jeg er i gang med på mit FM save lige nu i FC Midtjylland. Hvis I ikke kender det, tjek det ud på Twitch TV. Hertz_FM_. Jeg er i gang med FC Midtjylland, hvor jeg er i gang med at lave en challenge, hvor jeg er i gang med at prøve at se, hvor meget man kan komme frem ved at fokusere på Regions, unge spillere og akademiet. Og så banker vi bare derudad. Husk at tjekke det ud. Jeg streamer 3-4 dage om ugen, og mest om aftenen på min Twitch. Så det er helt sikkert værd at følge med i. Men det var alt for den her video her. Jeg håber, I har nyt videoen. Jeg håber, at det var til at følge med i. Og jeg håber, at I kan tage nogle af de her unge spillere til. Det kunne være super fedt. Indtil da, så husk at like og subscribe på videoen og på min kanal. Og så ses vi bare til næste video. Tusind tak for nu.